Hvad synes du om stykket? Jeg synes, det var skide sjovt. Og meget genkendeligt. Jeg gik lige og snakkede med min søster om, jeg synes, det er fantastisk, at vi ikke helt har de samme familieforhold i vores familie. Hvor mange nissehoveder vil du give den fra 1 til 10? Giv den 9, tror jeg. Jeg vil give den et 9. Ej, så skulle de have mange. 9 i hvert fald. Kunne du genkende noget fra stykket i din egen familie? Mange dagsordner, der sådan skal passes ind i... Alle skal gerne stilles tilfreds, men det skal gøres på... sådan at jeg stilles tilfreds først, ikke? De spillede godt, og det var sjovt, og samtidig så ramte det en hel masse ting. Vi kan så konkludere efter at have talt med alle publikummerne, at de alle ville med sådan et familiedrama. Teatersvalgangen, Aarhus, Julemanden.